Hej og velkommen til et lille bidrag til jer, der starter ud på jeres selvhelingsrejse. Det er vi mange, der gør, når vi når midten af 40'erne, slutningen af 40'erne, starten af 50'erne. Hvor vi begynder at kigge indad, og vi begynder at arbejde lidt mere intenst med os selv. Der er rigtig mange følelser på spil, og rigtig mange ting, der skal bearbejdes, når man går i gang med det her arbejde. Jeg er ikke sikker på, at man nogensinde bliver færdig med at hele sig selv, men man har i hvert fald noget at arbejde med på vejen. For min egen del, så har det betydet, at jeg har undertrykt nogle gamle følelser, som konstant har ligget i min krop og i mit system, og det er dem, jeg er ved at opdage nu her. Da jeg skulle i gang med alt det her, der røg jeg ud i det var faktisk på baggrund af, at jeg røg ud i en voldsom krise, hvor jeg ikke kunne mærke mig selv mere. Jeg fik en depression, og jeg fortsatte bare, indtil det skete anden gang, så var jeg godt klar over, at der var et eller andet her, jeg skulle lære, og bestemt lære om mig selv. Finde mine egne ben, finde mit eget fundament, og det tager tid, specielt når man har været helt derude, hvor man ikke længere ved, hvad man er. I hvert fald vil jeg sige, jeg anbefaler, at man arbejder med sit selvværd hele vejen igennem, for det er vigtigt at sige gode ting til sig selv. Derudover ved de klienter, der kommer her hos mig, så anbefaler jeg, at man starter ud med Louise Hay. Helbred dit liv er en fantastisk bog. For mig var den for hård i starten, fordi jeg havde brug for at få fyldt op med kærlighed, inden jeg begyndte at arbejde med mig selv. Så jeg startede med Kærlighedens Kraft, som er blød og venlig og rigtig dejlig at læse i. Når du har fået fyldt på din kærlighedsbeholder, så kan du begynde at gå ind i den her. Dem, der normalvis arbejder med mennesker og sådan noget, de har fuldstændig kendskab til den her, men det havde jeg ikke. Faktisk så havde jeg modstand på den, og det måtte jeg ind og finde ud af, hvor kommer den modstand fra. Den kom så fra en, der havde været grænseoverskridende for mig mange år tidligere, som han havde anbefalet mig, Louise Hay. Så jeg var modstandsfyldt, inden jeg gik ind i det, og den måtte jeg først ind og forløse, inden jeg kunne begynde at læse de her bøger. Det jeg vil sige, det er, at du kan ikke hele, når du står i det. Du skal trække dig og komme væk fra det, for at du kan hele dig selv. Du skal have tingene på afstand, før du kan begynde at bearbejde dem. Det er en del af den proces og det proceskundskab, som jeg har, og som jeg arbejder med. Det er, hvor er vi i processen, og hvad skal der ske herfra. Jeg håber, du kan bruge det til noget, men i hvert fald Louise Hay, og hun har skrevet mange andre, jeg har også flere, men det er de to, jeg anbefaler til at starte med.